På workshoppen her, der tester vi nogle prototyper for virksomheden Toft Care. Det er en ny type proteinbar mix, hvor forbrugeren selv laver sin proteinbar, som bliver testet henholdsvis i køkken af forbruger. Efterfølgende så deltager man i en fokusgruppeinterview, hvor man fortæller sin oplevelse af produktet og fremstillingen af det. For en virksomhed som os, så er det jo uvurderligt at få hævet den viden ud af sådan et hold mennesker, der kommer her og deltager i workshoppen. Hvis vi skal lancere et nyt produkt, så er det jo meget bedre at gøre det sådan, kan man sige, evidensbaseret, frem for bare at stikke fingeren ned i jorden og så se, hvad der sker. Så her der får vi jo noget viden, vi kan bruge og trække på. Vi kan jo sagtens sidde som virksomhed og blive enige om, at de ting, vi går og laver i hverdagen, de er fuldstændig rigtige. Men når du lige pludselig får plus 100 mennesker til at kigge på det, du går og laver, så vil du uvilkårligt få noget input, som skal tages til efterretning. Vi skal kigge på de data, der kommer ud af det, for at se, hvad er tendenserne i forhold til det, vi havde forestillet os. Det er vel nok den bedste måde at gøre det på.